Nej, hvor nøjeren. I den her video finder vi en mine og udforsker den. Og det vi finder, det er spændende. Se med til slut. Der er udgangen, eller indgangen, vi er lige kommet ind. Og der er både en gang her og en gang der. Man kan bare se, der løber strøm og sådan noget herovre. Det ligner, det er styrtet sammen eller noget her. Der har været minetunnel videre, og så er det styrtet sammen. Er den stor derinde? Der er vand over hele gulvet derinde. Ja, det kan jeg godt se. Er det vand? Stoppen vand. Ja, og så er det på, der kan hjælpe med en stiger. Stige op? Ja. Hvor fanden den kører hen? Ja, det er fuldstændig det her. Det er bare kommet ned direkte. Det er op fra... Bare. Ja, det kan jeg godt se. Det kan I ikke se på videoen. Måske der. Der er en stige derovre. De der rør der, kunne det også være noget, der pumpede det ud, eller? Ja, der er en anden pumpe. Nej, hvor nøjeren. Og man kan høre vand, der løber. Så det vil sige, at noget endnu højere oppe i deres 4 etager. Åbningen er der tilbage. Og den er vist mere eller mindre blokeret. Løber vand ned fra. Det går. Og så vi også den her på vejen herind. Den fik I ikke lov at se. En dør. Er der udluftning her? Det var mig. Det var mig, der gik ind i den. Nej, det snor så. Helt rustet. Fast. Så. Det var den. I kan lige få lov at se den. Udefra. Der. Det sådan ser indgangen ud. Den har været lukket på et tidspunkt. Jeg tror, der er nogen, der har brudt den op. 30.000 likes, så tager vi til Sverige og igen og undersøger derinde med nogle baders på. Det får den her video ikke, og hvis den gør, så gør vi det. Det gør den ikke.